God aften og velkommen til en ny omgang Mettes Mixer i luften her i 2016. Godt nytår, vi støber ned i sidste uge, og jeg ønsker alle mine seere et rigtig dejligt 2016. Ikke? Vi landede lige i året, der gik. Der har simpelthen været så mange gode tilbageblik på 2015. Så jeg valgte i det her program at lave sådan en lille god vifte af nogle af højdepunkterne i Mettes Mix fra 2015. Dejlige musikalske gæster og meget andet, ikke? Den første, vi skal lytte til, det er Jørgen Thorup. En rigtig god musikalsdreng, som jo bare har været med på den musikalske himmel i rigtig, rigtig mange år. Super, super musikfænomen. I mit program i aften, der giver han nummeret Have I Told You. Værsgo her til et dejligt genhør med Jørgen Thorup. Tak til Jørgen Thorup, og i 2015 der blev jeg også gæstet af Helle Bonnesen. En kvinde, som har fødderne plantet godt i den politiske muld. Så har hun altså også en sådan god vifte af andre ting, som hun har oplevet og gjort. Blandt andet så er hun den første kvinde, der nogensinde har kamperet på Sydpolen. Lidt specielt, ikke? Det fik vi også en snak om i 2015 i Mettes Mix. Lad os gå tilbage og se et lille klip. Hvordan i alverden landede du i denne her oplevelse?
Ja, det er lidt utroligt, at jeg landede der, fordi jeg er absolut ikke nogen hverken Adventure eller Bettina Aller eller noget som helst andet. Jeg er Helle Bonnesen, og så pludselig så lander jeg på Sydpolen. Og grunden til det var, at jeg var så heldig at få en, skal vi kalde det, en friplads på et ekspeditionsskib, ja, som tager til Sydpolen en gang om året. Det er ledet af Robert Swan, som har det som hans store hjertesag at bevare Sydpolen som et fredet område. Ja. Og det er ikke sikkert, det kan blive det. Internationalt har vi kun besluttet os for, at det skal være til 2042. Derefter så bliver det Vilde Vesten. Så han tager ned en gang om året med masser af miljøfolk og journalister, fotografer, branche- eller organisationsfolk for at fortælle og vise Sydpolen. Hvad er det, der sker? Mm. Global opvarmning, kamp om territorier, den usikre fremtid, som kontinentet har. Og da vi så kom ned, ja, så fik vi jo den her fantastiske mulighed for at prøve at overnatte. Og det er kun på grund af Robert Swan, som kan sit forarbejde. Fordi man kan ikke bare tage en båd og tage ned og campere på Sydpolen. Det er faktisk et meget beskyttet miljø på grund af flora og fauna eller hele bakterierne. Mm-hmm. Så det er meget, meget, der er meget mange strenge regler om, hvad man må gøre. Men vi fik lov til at komme ind og campere. Og når man camperer, så camperer man for natten, og så skal man fjerne alt igen. Fordi vejret er simpelthen så omskifteligt. Så hvis du lader dine ting stå, og så siger, okay, i dag der går vi en hike og kommer tilbage hjem, så kan det være, at hele dit telt og dine ting er væk, simpelthen på grund af forudsigeligt vejr. Ja. Så du standser, sover, gør det, du skal, piller det hele op igen. Selv hvis du vil sove det samme sted, jamen, så skal du tage det med dig. Så det er ret... Så vilkårene er meget specielle? Ja, det må man sige. Ja. Ja. Og så er det jo også specielt, fordi der er jo ikke oprindeligt nogen, der er jo ikke lokale på Sydpolen. Altså, der er jo ikke en vej, der er nogle små bitte grusveje, som vi, civilisationen, efterhånden har lavet. Men altså, det er småtingsafdelingen. Så i dag så er der nogle få personer, der bor dernede, som typisk er udsendt for nogle forskningsstationer eller på forskningsrejser og andre ekspeditionsture. Ja. Og der var vi også heldige at få lov til at møde blandt andet nogle ukrainske forskere og nogle chilenske grupper, som er dernede. Rusland er faktisk også godt repræsenteret og har skabt deres egen lille kirke. Nej. Fordi de føler, at lige meget hvor man er, så skal man... Skal man have en mulighed for at bede. Ja. Ja. In the mix, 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 in the mix. Når folk ankommer her til studiet, og vi skal lave middagsmix, så plejer det at være sådan i en eller anden rimelig, hvad skal man sige, afstemt form. De fleste har en taske med, en jakke på og et sådan par støvler eller sko. Men i 2015 skete der noget ganske andet. Uden jeg vidste, så rullede der simpelthen en vidunderlig kvinde ind på rulleskøjter i studiet. Fyldt med balloner og hjerter og det vildeste glade humør. Hun hedder Maria Maria, og hvorfor hun hedder to gange Maria, det er fordi hun siger, at folk synes, hun er for meget. Så i stedet for egentlig bare at være én gang, så får man den to gange. Hun var super aktuel her i året, der gik nemlig 2015 med nummeret, der hedder Måneskin. Og den synes jeg, vi skal lytte til i mit program her i aften. Værsgo til to gange Maria. Jeg skal ud.
tanken tog, tog ej for givet. Fik vi troede på, nu er der kop. Vi skulle samme vej, og jeg kan slet ikke forstå, at du er her hos mig. Tak til Maria. I 1999 der blev hun kåret som Miss Danmark. I øvrigt så har hun også sådan et meget bæredygtigt tøjmærke, der hedder Rainbow Land, som er lavet med økologisk omtanke og meget mere, men det kan du kigge på inde på nettet, ikke? Se, folk samler på meget, og man tror måske ikke, man selv samler, hvis man tænker lidt efter, om man har måske også en bunke kuglepinde, måske har man en bunke oplukker. Nogle tager den til nye højder, det kan blive større, det kan blive dyrt. Faktisk så fandt jeg to rigtig skønne herrer i 2015, som på helt deres, hver deres måde har et samlergen, må man sige. Den ene han samler på tegneserier, så er der en fyr med, der hedder Michael. Han samler på rotorblink. Rotorblink, hvad er det? Hvor kommer de fra? Hvor mange har han? De var gæster i Mettes Mix, lad os se det her. Jamen, jeg tror, det startede, da man var en lille knægt og løb efter brandbilerne, når man hørte, de kom drønende ned gennem gaden. Og det har bare holdt ved. Og så på den måde, så, jamen, fra man var helt lille, så man bare ville samle. Og nu har du en rimelig gedin samling. Det har jeg. Ja. Jeg tror, jeg har omkring 100 rotorblink og 25 lysbrugere. Og de har jo så siddet på forskellige former for køretøjer. Ja. Hvordan holder man sig til? Altså, hvordan er man den, der bliver spurgt? Ja, men det, nu har jeg arbejdet hos Falk i nogle år, og jeg har arbejdet ved politiet og snakket med folk, og man får nogle gode kollegaer, og det spreder sig hurtigt ud, at der er en, der har en underlig mani med at samle på sådan noget. Og så alligevel synes folk jo, det er meget sjovt, og når der så er noget, der skulle ud og væk, ja. Jamen, så vidste de, hvem de skulle kontakte. Så det er meget mund til mund? Det er det, ja. Det er det. Også i dit netværk, familie og så videre, tænker jeg, ikke? Ja, det er det. Og ja. Så har jeg altså i forbindelse med andre ting, nogle bilfirmaer og sådan noget, som jeg har taget kontakt til og spurgt, hvis der var noget, der skulle destrueres eller væk. Om de så kunne kontakte dig? Hvis det bare skulle knuses og ødelægges, så i stedet for, om vi kunne finde ud af noget. Så har du jo fået et nyt liv hos dig. Det har det nemlig. Mm. Og den, der står her, det er sådan lidt en af den er over i favoritterne, ja. Har du sagt til mig. Ja. Ja, og den skal vi høre om et øjeblik. Ja. Men ved I hvad? Jeg har jo altså også Asger med, ikke? Tegneserier. Og han er en habil samler, vil jeg sige, fordi det er noget af en samling, han ad over har fået skabt sig. Og jamen, du er nok bedre til selv at præsentere det, Asger, fordi vi snakker jo altså ypperlige tegneserier. Her sidder med Willy. Ja. Jeg kunne også have siddet med Anders Andblad nummer 1. Det har jeg også. For det du er også ejermand af. Ja. Hvis vi går tilbage i tiden, hvordan startede din interesse for tegneserier? Det startede dengang min storebror, der er et par år ældre. Han startede i skolen, og der kom han hjem og begyndte at læse højt for mig forskellige ting, blandt andet Familiejournalen. I Familiejournalen var der en meget spændende tegneserie, der hed Willy på eventyr. Og den har sådan set ligesom fulgt mig siden. Da jeg blev lidt ældre, så var det Batman og Superman og Spiderman, som dengang hed Edderkoppen og den slags. Men jeg så vendte tilbage til Willy på eventyr senere. Men jeg samler på alle slags tegneserier og støver loppemarked og genbrugsbutikker. Hvor mange tegneserier sådan slag på tasken har du i dag, Asger? Jeg har omkring 40.000. 40.000? Ja. Det er ikke en af Danmarks største samlinger, men det er arbejdet i hvert fald. Ja, det er det godt nok. Ja. Har man så nu, ligesom jeg spurgte Michael i forhold til rotorblink, har man sådan et, har du et favoriteksemplar af en af dine? Ja, det har jeg, for det er sådan set det, du sidder med. Altså Willy, den har fulgt mig altid, og nu er jeg blandt andet blev formand for Viljecentret, fanklubben for Willy på eventyr, og vi begyndte at genudgive den, så jeg har faktisk selv været med til at udgive det hæfte, du holder af. En ganske vidunderlig kvinde med den mest fantastiske stemme, det er jo Liv Skotte. Liv Skotte, som gæstede Mettes Mix i 2015 med lækre melodiske sange, hun selv har forfattet. Og den, jeg har valgt, vi skal have et genhør med, den hedder Over the Sea. Så de næste minutter, den virer vi her i året, der gik til Dejlige Liv. Værsgo. Say goodbye to my lover. Getting my train home.
thinking about all the love we feel for each other. Always hard to say goodbye. Try to do it with a smile, but my heart starts to crumble and my soul starts to cold. Over the sea, far away, waving goodbye, 'cause we can't stay together. Wish we had a little time, more than just a few days. A lot of words is unspoken, a lot of words need to be said. Getting my train home, thinking about all the love we shared, we shared, we shared. Oh yeah, yeah, yeah. Over the sea, iværksættere, det kan vi også godt lide. Folk, som går og har en tanke, ikke? Idealister, nogen, der tænker, kunne man osv. Pludselig er der lidt hul igennem. En kvinde, der hedder Carina, som gæstede Mettes Mix i 2015, hun synes, at hun måske kunne bidrage i forhold til en social adfærd og sådan i erhvervsmæssige sammenhæng. Men det her med, at man kommunikerer lidt bedre sammen, får skabt dialogen. Hun udviklede et samtalespil. Hvad var det for noget? Jeg ved allerede her i 2016, der er det optrykt for tredje gang. Så en succes blev det, men lad os få et lille tilbageklip på, hvordan det egentlig var, at Carina havde udviklet det her spil, og hvad det er, det kan. Værsgo. Når jeg går ind i et lokale, jamen, så har jeg bare lyst til at se efter folk, som jeg kan lære noget af, og finde ud af, hvem er de egentlig. Men det har jeg jo kunne finde ud af, både i mit virke som foredragsholder og netværksfacilitator, at det er ikke sådan, andre tænker. Der er cirka 10%, der tænker som mig, og så har vi altså de 90%, som ikke sådan helt tænker det, måske i mere eller mindre grad. Og det sprang simpelthen ud af en icebreaker-øvelse, som jeg har brugt rigtig meget, hvor jeg kunne se, at når folk selv skulle skrive et smalltalk-spørgsmål, så blev de sådan en smule pinlige over, er det nu et okay spørgsmål, når man kom og stillede det til en fremmed person eller en, man kendte. Så blev det sådan lidt... Det var simpelthen grænseoverskridende, fordi hvad vil de andre tænke over det? Og det er jo desværre det, som rigtig mange lever med, det er, hvad vil andre tænke om mig, når jeg gør sådan og sådan? Så derfor så tænkte jeg, nu prøver jeg altså at vende det om og sige, hvorfor ikke bare skifte ud? For det, der sker i det her spil, i den her icebreaker-øvelse, det er, at når man selv har skrevet det, så finder man en, man ikke kender, eller en, man ikke kender så godt, eller en i gruppen. Mm-hmm. Så stiller man spørgsmålet, får et spørgsmål, svarer kort på det, bytter kort,
Og så på den måde, så kommer man jo næste gang ud med en anden spørgsmål. Og så er det bare sådan, at det er jo heller ikke mig, der har skrevet det, haha. Og så bliver det lidt en joke, om man nu har sagt, hvad din yndlingsis, som et af spørgsmålene for eksempel er, eller hvad er det næste rejsemål, eller hvad det nu kunne være, hvad betyder hverdagshygge for dig. Eller... Så det er ikke et spil, der kører på decideret intellekt? Eller overhovedet IQ, ikke. Eller noget, det handler simpelthen om, at jeg vil have mennesker til at turde kigge hinanden i øjnene, til at turde stille hinanden et spørgsmål, som egentlig er totalt ude i hampen for rigtig mange mennesker, hvor mange tænker, det giver jo ikke mening. Altså, hvorfor skal jeg spørge om det, eller hvorfor skal jeg vide det om et andet menneske? Men vi har sådan en hardcore komfortzone, som vi ikke har lyst til at bryde, med mindre en anden beslutter sig for det. Og det er derfor, jeg elsker at være netværksfacilitator og konferencier, fordi så har jeg teten på, at jeg skal sige til deltagerne, husk nu, at når du er ude i en pause, når du kommer tilbage, så lad være med at kigge, hvor du sad før. Find en ny stol. Få alle deltagere op og hilse på hinanden. Så på den måde, så skaber jeg en udvidet komfortzone for andre mennesker. Så jeg har lavet 123 spørgsmål, jeg kan jo bare lige trække et, bare for sjov at se. Det kunne du gøre, ja. Hvad har stået længst tid på din to-do-liste? Der står ingenting, for jeg gør tingene. Ja, det er jo rigtig dejligt. For mig, der støjer det og larmer det, hvis der står ting og venter. Så der står ikke rigtig noget. Så det er jo rigtig dejligt. Der vil være mange, der tænker, nej, det tør jeg slet ikke svare på. Men alle fluebenene der mangler. Ja. Så kan vi bare lige tage et enkelt mere. Hvilken storby vil du gerne til næste gang? Jeg er ikke særlig glad for store byer. Jeg er rigtig vanskelig, hva'? Sommeren 2015 var måske ikke, hvad vi alle sammen gik og håbede. Den kom lidt i fragmenter. Men et sted, hvor sol og sommer altid er der, eller i alle tilfælde følelsen af det, det er på Dyrehavsbakken nord for København. Jeg gæstede i sommers Valentino på bakken, og det er sådan, så Alex, der ejer Valentino, han er faktisk bakkens ældste stedeholder, den der har været der i flest år. Han har snart været der i 50 år. Det er jo ganske fantastisk. Og sommer efter sommer, sæson efter sæson, så slår han dørene op. Og alt er på den gode, gamle, klassiske måde. En fantastisk mand, en hyggelig fyr. Så skal vi ikke prøve at smide lidt sol og sommer ind i din stue her i januar måned 2016? Værsgo. Hvordan kom du overhovedet i gang herude på bakken i sin tid? Jeg havde en forretning ude på Amager. Det er nettransportabelt, og så havde jeg en god ven, han sagde til mig, Alex, der er en forretning på bakken, du kan købe. Så skal du ikke arbejde halvt år. Det lød jo spændende. Jo. Men vi fik købt forretningen, men i mange, mange år arbejdede vi hele året. Jeg har været mange slags arbejder. Så det holdt ikke stik? Nej, overhovedet ikke. I dag går det ligesom lidt bedre. Ja. Og det er jo en livsstil, tænker jeg, gennem 46 år, ikke? Det er noget, man faktisk ikke kan lade være med. Når først har fået bacillen i kroppen, så ryger den ikke ud. Men jeg kan også se, at du er et velkendt, vældigt ansigt herude. Folk skal hen og hilse på dig, og alle vinker og siger hej, Alex. Så man bliver nok lidt en institution herude, ikke? Jo, det er rigtigt, ja. Det er jo sådan, de fleste kender vi. Det er en god gammel forretning, hvor det er stampublikum, der kommer. Og de tager deres børn med. Og når de bliver store nok, så har de børnebørnene med. Og tipoldebørn lige før i hvert fald. Og det er jo sjovt. Så det går i generationer? Ja, det gør det. Ja. Du har et par børnebørn, der passer noget is eller noget vafler herude. Ja. Og du har også din søn og datter. De er også i gang, ja. Ja. Så sker der sådan lidt det, når man er her, at man hurtigt får... Det er som vi taler om. Det er jo livsstilen og familien, når man først er, og det gode ved det, for mit vedkommende. Jeg har jo mine børn lige omkring mig, morgen, middag og aften. Så det er jo dejligt at være så tæt på dem jo, ikke? Ja, så den stemning, der er i, at man, man er tæt, og man lige kan sige hej til hinanden. Ja, ja. Og er der problemer, så som regel er der gerne en, der skal løse dem, så må jeg løbe, hvis det er sådan noget lignende. Ja, ja. Og ellers så klarer de det selv, ja. Og du har også en London-bus, der holder lige før man runder restaurant Valentin. Ja. Nu der ligger der en god, klassisk rød London-bus, en dobbeltdækker. Ja. Den er fra 1967. Ja. Der findes ikke så mange af dem mere. Så vi var heldige at kunne købe dem i Norge. Det lyder lidt mærkeligt, men vi købte den i Norge og fik den transporteret ned. Så gjorde vi den i stand, og nu står den som en dejlig bar ved siden af Valentino. Der bliver også lige plads til lidt mere musikalsk underholdning i året, der gik her i mit program i aften. Sanne Gravlund, en dejlig dansk kvinde, som selv forfatter sin musik, hun besøgte også mit program i året, der er gået. Lad os prøve at høre, hvad der kom ud af det. Tasker og i lommer.
næsten rolighed sangen, og jeg håber også, du er rolig derude og er kommet godt og trygt ind i 2016. Jeg vil takke af for nu, og håber, du er med mig igen om præcis en uge, hvor jeg endnu en gang sidder her i studiet klar med en ny omgang året, der gik. Dejlige klip, musikalsk underholdende og meget mere. Ikke? Så alt imens, så vil jeg ønske dig og dine en fortsat dejlig uge. Pas på jer selv og pas på hinanden på genkig.